Hvis du vil bare one-shottet den allerførste gang, så var det skidt. Ja, det kan man jo sådan set også. Lad os da godt push nu. Ja. Tager vi den her, så er der heller ikke nogen lignende på den her gang. Jeg tror, det er ordentligt pull den her gang også, ja. 5, 4, 3, 2, 1. Taste my axe. Life Cocoon. Går til blå. Hvor barrier, når der er. Power word barrier. Jo, hun får ikke næste gang. Kan jeg få en Iron Bark på den næste her? Ja. Iron bark. Amplify magic. Orange. Det kommer ikke med nu. Jeg er klar på orange. Tranquility. Amplify magic. Så er der ingen, der dør nu. Og væk fra orange. Spørg han, der kommer med. Kom med grøn. Pas på rød herovre nu. Virkelig pas på rød. Pas på ild. Han kommer rød. Over til blå. Hop over fire. Kommer rød igen. Kom væk. Revival. Hvis vi er død, så find en healer. Få en personlig. Stack op igen. Få pakken op. Rebirth. Nu stack ordentligt op. Life Cocoon. Jeg var ned til gul, ned til blå, ned til blå. Okay. Rallying cry. Interrupts. Ryk. Iron bark. Vi er over på lilla næste gang. Ryk over alle sammen over til højre hurtigt. Over til højre. Vi skal have en pøl herover. Brug barrier på den næste, hvis her. Rykker til venstre. Ej, ikke rykke nu, Lige på blå. Tranquility. Ja, nu rykker jeg. Kan you risk mig eller sådan noget? Skal jeg have noget damage? Jeg bare få den ned på lilla. Rebuff. Og sørg for overlevelse. Så holder liv. Amplify magic. Kom væk herfra nu. Kom væk.
Kommer ned på rød nu. Alle sammen ned på Pas på, rød. der kommer en masse explosions nu. Ned på rød, så er I alle sammen safe på explosions. Kom så. Du fyrede en train gauge, jeg har det. For helt Har vi... Amplify magic. heal os op, hvis I kan battle us. Connect. Tranquility. Vi har ingen battle rest. Kom ned til orange. Han ruller ned til rød nu. Hvor er Stille det? han måne. Range stack op mellem måne og orange. Kom, vi kører igen. Og så Og der der skal heal os, hvis I kan. presses 24%, så pots og det hele. 4 minutter cooldown på battle rest. Så nogen, der mangler... Så nogen af dem, der har... Nogle af dem, der som drop, der mangler, som er døde, så sig lige til. Iron kan tage over. bark. Jeg har rival til denne face. Så jeg bruger din revival på næste asset. Ja, go. Smoke bomb. Iron bark. Er der en range, jeg kan tage min nummer 1 her nu? Jeg har. Du lige, du har den. Go. Skide godt. Hvor frem. Aspect of the vial. Du dropped. Drops is drops. Drop igen. Om bagved Martini. Det var til Åh, mig. jeg skal på en cooldown, jeg skal på. Jeg så dem lige. Tonics. Kom så. Iron bark. GG. Good job, drenge. Kraft. Og Vi skal have screenshot. Check. 2 dage. Mythic Warforce og så. Fuck den dagger der. Der er 2 af dem, mand. Ej, det er simpelthen... er der 2 daggers. Der er en, der bliver glad. Er det freak, det der er simpelthen en frickersite her, der er voldglad. Ej, det er jeg. Og den ene af Warfords med socket også, bare lige Ja, den er for fucking klam. icing on the cake. Fuck dig, svarte pige. Ej, hvor var det dumt, jeg døde her til sidst. Og vi vandt. Vi fik den. Ja, very. Jeg smider lige en rest, så skal vi have... Når vi er færdige med loot, så skal vi stille os op til et screenshot. Kan vi ikke bare forsvinde, og så bare gå væk? Så skal det på Facebook. Skal der ind på Okay, hjemmesiden. hvor mange pulser havde vi? Det var ikke så helt vildt. Kom nu, freak. Equip freak, kom nu. Ja, chill lige, men jeg sidder helt og har det rigtig lækkert. Mythic Warforge med socket. Jamen, det er sådan for meget der. 18. Og jeg har ikke brugt mit bonus roll endnu. Det tror jeg lige vil prøve. Ja, bonus roll, nu kom nu med. Gold, sagde den så også. Sådan. Roll på den der. Og vi prøver ikke lige... Konsoldat. Kom over af. Det er i hvert fald noget bøvl, når vi ikke har... Når det ikke alle, der er en del af teamet, lad os sige sådan. Jamen, jeg er Griset og Kurv. Mens vi lige kører loot Tak, her, lige så måde. Tak for hjælp. skal vi lige holde Teamspeak ring. Eller stille hedder det. Og så kan vi jo lige stille os op imens, ikke? Skal vi sætte os ned i officer, så længe vi kører loot, eller? Hvad for noget? Eller hvad gør vi? Hvad? Kan du lide dem, Holst? User left Fuck, de your er lækre. channel. Skal vi lige ordne det der billede der, eller? Inden man begynder at rykke en hel masse. Nå, men freak, så burde du lægge 100% øverst næste gang med. Ja, nu skal jeg lige lære at spille Subtlety, men ja. Jeg er klar. Jeg skal nok finde ud af at spille det. Ej, jeg